for al den her fare. Løse sten, stenskred undervejs, forfærdelig musik. Hvem står bag alt det her? Hey, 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 hey. Se, du er den værste forælder. Ved autoriteten som forældre erklærer jeg hermed den her undergrundsdansefest for lukket. Gå hjem! Eller, ja, I kan ikke blive her. Og hvor end I nu går hen, må I ikke danse. Far, du kan ikke tage vores dans fra os. I hørte rigtigt. Lad os stige afsted. Forresten, Ib, du har hulerrest. Og Thunk, hvor er du? Du har også hulerrest. Du giver mig bare lyst til at danse mere. Bump og sump, I kan lige tro, at I har hulerrest. Læs, sig det her med mig. Du har... hulerrest. Nemlig. Og dat, hulerrest, skøre unge hulerrest. Jonas, du lukkede os ind, så du får ingen problemer.